cm atmosfære. Og til det forsøg, der bruger vi sådan en gasbrænder, en holder, en prop med en ventil, en vægt. Vi har først puttet 50 ml vand i den her, og den vil vi nu varme op, så at der kun er anlagt derinde, så der ikke er noget atmosfærisk. Her kan vi så se, at vandet det lige stille begynder at fordampe, da det bliver varmet op. Nu slukker jeg så for gassen her. Sådan der. Og vi varmer atmosfærisk luft ind igen, og så skulle den meget gerne begynde at varme mere. Og nu åbner vi ventilen, så der kommer undertryk, og så skulle den meget gerne varme mere hernede. Måle luftens masse, og det har vi gjort ved vores formel, der hedder masse divideret med rumfang. Vi har vores to resultater fra vores forsøg, kolbe med atmosfære og kolbe uden atmosfære. Det minuser vi så med hinanden, så vi får 0,48 gram. Det sætter vi ind i vores formel og dividerer det med 1200 kubikcentimeter, for det er kolbens rumfang. Når vi så dividerer det, så får vi det til 0,0004 gram per kubikcentimeter. Det vil sige, at luftens masse er 0,0004 gram per kubikcentimeter ved ca. 21 grader.